Nå, nu har vi lige prøvet at bestille en pizza i pizzeria-maskinen. Så nu bager han den derinde, viser en video. Yes. Det er egentlig ikke fordi vi er sultne, men vi skulle da lige prøve den, ikke? Jo, Så nu venter vi lige 3 minutter. Så må vi se om der kommer sådan en ATM-pizza ud. Bare fordi det er da for weird. Det skulle vi fandme lige prøve. Yes. Så der går lige et par minutter, hvor at Kjeld han vil komme med nogle anekdoter og dårlige jokes, mens vi venter på, at der bliver spyttet pizza ud i æske. Fordi vi så en æske over på skraldespanden foran hotellet her den ene morgen. Det er sgu da genialt. Yes. Pizzamaskine. Døgnet rundt. Så når du har været i byen og kebaben er lukket, så ja, vil den jo være guld værd faktisk. Det er sgu bedre. Hvad sker der, mand? Yes, en pizzamaskine. Er den i ovnen? Ja, det ved jeg ikke. Su carnivora está en proceso, eh? Der gonge, voila. Det skal nok blive godt, det her. Det lyder helt spansk. Ja, noget af det i hvert fald, om end ikke andet. Så må vi se. Hvordan sådan en... er det bedre end en frysepizza, eller er det samme som en frysepizza, eller... Når man er fuld, så... Ja, så er ikke så kredsen. Nej, så skal det helst gå lidt hurtigt, og man gider ikke selv at gøre det. Nej. Så vi tænkte, vi ville prøve. Vi skal hjem i morgen, det skulle lige prøves. Ja, vi er egentlig ikke sultne. Der kører der en fin video imens, så man er lidt underholdt, når man er fuld, ikke? Ja, man ja. Vi er kommet og alt det der. Yes, det er skide smart. What? Så den kommer lige om et øjeblik. Klar til at gribe. Su carnivora está en proceso. Der står 3 minutter. Det er der sgu da ikke gået nu. Ja, det er loadetiden. Så jeg tænker, ikke, den kan blive bagt så hurtigt, mand. Sådan. Hold din kæft, den kommer nu. Oh my god, man! Der var et stykke pizza i æske. Er den varm? Oh, what? Det Det er sgu da slet ikke. Okay, det var så alt for i aften. Det tog et minut at få en... Det kan pizzamanden derhjemme ikke engang gøre det på. Nej, det kan jeg sgu ikke.